Hvad med sådan en mere generel vending som grønlænderstiv eller andet, som jo står i ordbogen, og som er noget, vi bruger sådan flink? Der er også nedsættende udtryk om jyder. Så det... Jydetamp for eksempel. Skal vi også fjerne jydetamp fra ordbogen? Så i forhold til den, der er ikke noget, hvor man sådan kan sige, i forhold til, vi har haft spiralsagen, hvor unge kvinder mod deres ønske fik opsat en form for prævention, så de ikke kunne få børn. Eksperimentbørnene har vi hørt om, børn, der blev sendt til Danmark, andet. Er det ikke eksempler på en racisme fra dansk side? Det synes jeg ikke. Altså spiralsagen er jo forsøg på, et meget legitimt og meget velbegrundet forsøg på at begrænse befolkningsvæksten i Grønland. For sagen er jo den, at da Grønland i 1940'erne, eller 30'erne og 40'erne, bliver konfronteret med moderne medicin, så stiger levealderen, og hvis ikke, og levealderen og overlevelseschancerne stiger, så hvis man bare lader folk få alle de børn, de kan få, så løber befolkningstallet amok. Og derfor så var det jo meget, meget velbegrundet, at man lavede en form for præventionskampagne i Grønland, og der burde nærmere rejses en mindestatue for de læger og embedsmænd, der satte det igennem. For det gjorde Grønland en stor tjeneste. Men dog også et overgreb, når der er piger ned til 13-årsalderen, som får mod deres ønske, mod deres vidne, også i nogle tilfælde mod deres forældres, uden der var et samtykke her. Lad mig lige drage selvstyreformand ind.